Horsens vandt 1-0 på hjemmebane i det omvendte møde. Nu skal vi så en tur til Silkeborg. Det er jo her, hvor hjemmeholdet plejer at præstere. Men jeg ved, du har det fidus til den gule far. Der er 8 point skiller dem i tabellen, og jeg synes, det er et retvisende billede. Horsens er et hold, der hviler meget mere sig selv, meget mere stabilt. Point til gæsterne, kryds 2. Jeg tror også, de får point med, men jeg tror også, de kan leve med med det ene point. Og jeg tror, Silkeborg vil være tilfreds med ikke at tabe en gang til efter skuffelsen sidste uge i Helsingør. Siffertips 1-1. Fræk spil til et flot odds. 1-1 i Silkeborg.